Hej så alle sammen, og velkommen til. Det her, det er en virtual reality video. I den her video, der går det simpelthen ud på, at jeg skal tegne de ting, I har skrevet, jeg skal tegne på Snapchat. Altså, lad mig lige vise jer nogle billeder her. Der er nogen, der skriver, at jeg for eksempel skal tegne en hund, eller jeg skal tegne en telefon, eller sådan noget. Du ved, folk de har sådan sendt mig ting, og så skal jeg tegne dem. Så ja, jeg glæder mig til at komme ud i det her. Vi skal spille Kingspray, så lad os bare hoppe ind i Kingspray. Så kommer vi sgu ind i Kingspray her. Okay, alle sammen. Jeg har lige en undskyldning, jeg skal lave her. Det er simpelthen sådan, at jeg har jo optaget min skærm og optaget det, I kan se her i mine VR-briller. Og jeg har glemt at fucking fjerne musen fra skærmen. Undskyld 10 gange. Jeg skal lige lære det her med at filme det her virtual reality. Det er jo første gang, jeg prøver at filme det. Så seriøst, undskyld. Det er lige sådan begynderfejl. Det sker aldrig igen. Nå, nyd videoen. Det første, vi skal tegne, det er en hund. Så ja, vi starter sgu her. Vi skal have valgt en cap, det bliver standard. Okay. Vi går efter sådan lidt en cartoon hund. Okay, først så har vi jo selvfølgelig et hoved her. Og hovedet det går sådan frem sådan der. Og så har vi 2 ører her. Okay, så tager vi sgu krop. Okay. Det går frem sådan her. Og sådan hale. Sådan der. Og så ned ben. Der har vi 1 ben. Der har vi 2 ben. Der har vi noget her. Det er fandme nogle tynde ben. Ja. Det ser sgu da meget rigtigt ud det her. Okay. Fuck hvad er det her for noget? Ja. I må sige hvad I vil. Det der det er fandme. Ørerne de går sådan her sådan. Okay. Så skal vi have lavet de sorte striber, en dalmatiner har sådan nogle sorte pletter. Fuck, nej, det skal ikke være gul. Det ligner bare en fod det her. Okay. Så skal vi have tegnet nogle øjne her. Kan vi ikke lave øjnene på sådan en cartoon? Det ligner sgu da have fucking øjne, sådan en cartoon øjne. Okay, så skal hunden have sådan et hvidt smil. Men det bliver sgu nok lidt et problem. Okay, så laver vi sådan lidt af snuden her, sådan. Det ligner fandme en hest. Ej, hunden har fandme lagt en lort, mand. For satan. Nå, det var så min hund. Skal vi lige tage et selfie med den? Ja, flot, mand. Det var så hunden. Lad os se, hvad vi skal tegne her nu. Der er en, der skriver, at jeg skal tegne en romkugle. Det er jeg fandme med. Fuck, det er fedt her. Okay. Tegn en romkugle. Hvad farve er en romkugle? Det spurgte jeg ikke om. Hvis vi lige tager sådan en fat cap her. Okay, romkugle er nok formet lidt som et æg, men fuck det. Okay. Så er der, ved jeg, der er sådan nogle rødt krummer på nogle steder. Okay. Og så er der sådan noget blå. Nej, krummen det skulle da sådan aflangt. Og vi starter med blå krumme her i stedet for. Ja, det skulle da en romkugle det der, så der vil noget. Lad os lige få tegnet en outline. Ja. Så er der sådan en romkugle. Hvad siger I så, mand? Okay, lad os lige tage et billede af den. Smil! Jeg sagde smil. Den gider fandme ikke smil. Sådan der. Så smiler den. Jeez. Ja, mand, så har vi været med tegnet en romkugle. Okay, vi tegner bare den næste tegning. Den der romkugle, den skal blive med os. Okay, hvad er det næste, vi skal tegne? Det vi skal tegne nu, det er mig med hurtigbriller på. Så jeg har Adidas bukser på, og så har jeg en hvid trøje med nogle striber på. Går det sådan over her. Godt. Så skal vi lige have dem her farvet ind. Sådan der. Så er der vist et Adidas logo her. Så det tegner vi lige. Okay, vi har 1, vi har 2, vi har 3. Okay, så skal vi have en hvid. Fordi min trøje er hvid. Den går sådan her. Og så op. Og så ud. Op. Og ud. Ærmer. Op. Ærmer. Og op. Det farver vi lige ind. Det ligner faktisk meget godt. Okay. Så skal vi have en hudfarve. Hvor er det henne? Det er sådan en hudfarve. Det skal lige være lidt mørkere. Der. Det er en god hudfarve. Okay. Og så kommer hovedet. Så skal vi have munden. Okay. Jeg har de gule briller her. De er godt sådan her. Okay, det er dem her, jeg tegner.
Okay, fuck. Okay, de er bare en gul stil. De er nemme nok at tegne. Så har de sådan her. Lad os lige se. Holy shit. Okay, så skal vi fandme have mit hår. Det er sådan mere gulligt. Bum, så har vi fandme en DK Gamer 1000 med hurtigboller på. Vi skal lige have nogle sko. Vi prøver at gå efter nogle Yeezy. Ja. Ja, men så har vi fandme en romkugle og William med Yeezys på. Okay, så lad os tage den sidste en. Tag et træ med en abi. Okay, fuck, det bliver i hvert fald nemt, tror jeg. Okay, et træ, det er sådan brunt. Træet, der går op sådan her. Det bliver et lidt lille træ. Godt. Okay, der. Og så er der en trækrone her. Fuck. Okay, der var træet op sådan her. Så her. Så skal jeg tage en app. Den ligner bare en hundelig. Okay. Jeg er fandme ikke god til at tage. Okay. Så har vi et træ med en abe. Sådan der, så vil jeg gerne. Og får jeg nok lige tage brillerne af. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med. Det var fandme sjovt at optage den her video her til jer. I kan lige skrive ned i kommentarerne nogle lidt mere kreative ting, jeg kan tegne. Og så skal jeg nok lige lære at tegne til næste gang. Jeg håber, at I vil give den her video et like, give den et dislike, hvis I ikke kunne lide den. Eller så kommenter, hvad jeg kan lave i næste video. Eller så kommenter, hvad jeg kan gøre bedre. I må have det rigtig godt, til vi ses igen. Ha' en skide god dag, og vi ses i min næste video. Peace!